Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise mit fyrværkeri 2021-2022. Jeg vil starte med at vise de der raketter, jeg har. Fra Nyborg. Skagen Raket, så er det mig. 9 stykker. Yes. Og så, som de kalder himmelbjerg i år. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder sidste år, men det var dem der, der var syge hoved. Sprang i luften på jorden lige når man tændte dem. Det er måske lidt eller sådan noget. Dem er altså 10 stykker af i år i stedet for 12. For 100 kroner. Det, ja, det skulle man have. Og så så over first class salutraketter. Med 9 gram i hvert fald. Det har jeg lige tjekket. Yes, og så over til noget lidt mere småt. Sådan et minisortiment med 4 stykker i, de er jo tilbudt til 50 kroner, fordi det er noget restsalg. Så ja. Yeah. Og så sådan noget miner. Dem har jeg også købt bare for sjov. Og så 4 stykker pakker Thundershots. De er fine nok. Til pengene, de er billigere end til Hansen. Man får dobbelt så mange derhen, som man gør hos til Hansen. Og så det første batteri, jeg har. Et 30 skuds traumatic batteri med 187 gram krudt i. Og det er 30 skuds. Ja. Det var alt for den her video. Husk like, subscribe, abonner og kommentere. Tak fordi I så med. Hej.